du jeg kigger da bare efter en anden. Ja, i Reykjavik. Ellers så er jeg simpelthen, jeg har klikket forkert. Det er simpelthen et forkert sted, jeg har kørt ind. Det er simpelthen den næste her. Det er mig, der har kørt. Jeg skulle også læse, der står Samsi IP. Det er mig, der har kørt der et forkert sted. Ja, lad os tage den. Der er også en motorvej, en anden motorvej ned igennem England. Lad os se, hvad vi har på kronen. En fin trailer her. Den er lidt lang, så vi skal lige passe på hjørnerne. Og skal selvfølgelig kigge på kortet. Ja, du kan se 2371. Og det er 100 km, det kan vi godt. Men det var den her lille by. Der er så længere, som man regner med. Jeg tænker her, så vi skal i hvert fald ikke køre op her. Det kommer vi så ikke til at gøre. Og ved du hvad, det er simpelthen den her, jeg tror vi skal udenom her, fordi det her. Der er sådan nogle sneglatte, vi skal udenom der. Der er noget med, der er svært at komme rundt et af stederne. Det er Keflavik, der er en eller anden vulkan her. Men det må vi se, hvor meget tid vi har. Og vi har tid til at køre derop og sådan nogle ting. Og vi kører ned til færgen. Der er muligvis, at vi ikke kan komme op her, for eksempel, vi sidder fast, men det finder vi ud af. Og ja, så må vi så bare droppe turen. Det ved jeg ikke. Og jeg ved ikke, om vi skal køre hernede. Men det er tæt på Reykjavik. Der er også en tur ved, det tror jeg, vi skal gøre. Vi kører lige herned. Men vi har altså også ni driver nu, der laver penge. Så der er altså ikke kun, når det er mig, der fumler rundt her. Kommer for se, der er en mulighed, så er der altså ni andre drivers, så... Men at spillet vender så sådan på et tidspunkt, så har vi så mange driver, og at de dækker faktisk lånet. At de dækker bare driveren alene, tjener penge nok ind til at tage afdrag på lånet, plus
er et overskud. Det er sådan et turn point i spillet. Det er sådan, at det ikke betyder så meget at have det der lån. Jamen jeg mener, når man har 20 drivers, så betyder det ikke så meget at skylde 400.000 væk. Når man har 50 driver, så gider man ikke engang at låne penge. Island er kæmpe stort. Jeg tror ikke det er 1-19. Jeg tror det må være et andet målstok. 1-13, ligesom Rossmann. Dele den her Anton Transport danske serie skulle blive. Det kan da godt være, hvis vi kommer en gang til Svalbard og køber en garage, der er så lige pludselig så en last fra Svalbard til Reykjavik eller et andet.
engang huske, hvad den by hedder, vi kører ned til. Ja, Arenes et eller andet. Men det er lige her. Jeg har hånden på musen. Det kunne være et eller andet, vi kunne kigge på et eller andet. Og vejpeng. Så jeg kan køre den her. Det var ikke sådan en automatisk. Men den der Akranes hedder den, ja. Så når man lige kører, dem har de sikkert over et år siden jeg var. Dem der har jeg også en garage. Jeg har garage alle steder næsten. På min main. Jeg har sikkert bygget noget om her i løbet af de sidste et år eller to. Men jeg kan ikke huske det. Men nu triller vi ned, og så hvis vi engang skulle komme til Reykjavik, så kan man altså også hente en last her. Det var faktisk her, jeg havde en af mine allerførste garager på min main. Der havde jeg en garage her med fem truckerdamer. Her. Ja, til Brokernes er faktisk en by. Er nok en farm. En forfarm. Men det koster tid, og vi er faktisk på job. Så det er ikke så godt at gøre det her, der er det ikke. Men nu optager jeg så også til YouTube. Det er sådan set det, jeg sidder og laver.
Men sådan kører jeg faktisk også selv sådan her. Hvis der er en vej, jeg ikke har været på, så kører jeg så op og ind og kigger. Men jeg har altså også, ved ikke hvor meget jeg har, 75%. Jeg har explore 75% på min main. Farming simulator her. Men vi vender bare. Godt, så jeg godt køre ned her. Og er låst. Men en fin gård her. Vi ser, at vi kan vende rundt her. Ja, de er sådan animeret, men de går ikke rundt. Det er ikke sådan, de bevæger sig rundt. De er der animeret. Så en traktor med en plov her. Ja, jeg spiller jo også Farming Simulator. Jeg skal selvfølgelig have den nye Farming Simulator 1. Jeg var faktisk ved at lave noget på dansk med Farming Simulator 17. Så det kunne jeg jo fortsætte med. Men det er jo sådan, man explorer mappet i U-Truck, hvis man synes, det er sjovt. Ja, du ser, det map her er så stort, at hvis man kommer aldrig tilbage igen dertil, så står der mappet. Og du skal aldrig derop igen. Og lige kørt nu. Ja, altså den her by, Kranes, kommer vi nok aldrig tilbage her. Der er faktisk garage, men det skal vi altså ikke købe. Hvis vi kun skal have 3-4 garager, så må vi simpelthen være Anton være i Kranes. Og garagen er her. Igen. Det er så også lige meget. Nu har jeg jo da bare været her og kigget. Der var der et fint hus. Og der var et job der. Der er der helt sikkert bygget om i løbet af de sidste 2 år, men det kan jeg så ikke huske. Man kan køre ind der. Man kan holde her, hvis man har en bil. Ja, det er det, jeg mener. Hvorfor I lader alverden lukke? Lad dog folk køre ned her for enden, hvis de har lyst til det. I kan da simpelthen lukke vejen ned for enden. Folk kan godt regne ud på GPS'en, at det ikke er med. Altså, det samme er her. Lad dog folk køre ned her. Vejen ned for enden.
selvfølgelig noget ekstra arbejde, hvis de også skal åbne sideveje. Ja, her også. Der er garanteret den der vej, de har lavet her. Der er garanteret en vej også bag bygningen. Så lad der jo folk køre ned, hvis de har lyst. Og her også. Der er der et fint scenery. Kan de da lukke vejen ned for inden her? Det er så åndssvagt. Det er jo rigtig mange tusind ekstra kilometer. Hvis der er tusind små veje blev åbnet op. Der er et job her. Og en lukket vej igen. Så har vi været i Akranes. Og det er bare en ud af 500 byer, så man kan selvfølgelig ikke komme i alle byerne, det kan man ikke. Det kan vi godt. Så vil den her bare blive 1000. Det er langt eller sådan noget. Det kan vi selvfølgelig også, men ikke denne uge her. Lad os trille ud. Så her kommer man så ikke igen. Og heller ikke derop. Til Borgernes. Ja, der Borgernes kommer vi altså ikke op igen. Ikke har lige et job. Men er der heldigvis ikke så mørkt heroppe på Island om natten, så at træne. Vi kan stadig ikke se noget. Kom fra, men nu skal vi ned op her.